så sidder jeg her på en lille halvø, en halv times kørsel uden for Reykjavik, som jo er Islands hovedstad. Og bygningen her bag ved mig, det er faktisk den islandske præsidents bolig. Han er her godt nok ikke lige nu, fordi at der er noget med en olympiade og et håndboldhold, som er ved at gøre det ret godt. Så han er taget til håndbold, og derfor har vi lov til at være så tæt på bygningen, som vi er lige her. Og der er nok nogle af jer, der alligevel tænker, at det var da en usædvanlig lille hytte, den her præsident han bor i. Og det er fuldstændig rigtigt. Det her er faktisk ikke særlig stor. Det er lige før jeg tror, at der er flere danskere, der har større huse i Danmark end præsidenten her. Men på en eller anden måde, så er det passende for Island, tror jeg. Ikke ud fra min betragtning, men sådan ud fra Island som sådan. Man er ikke sådan et land, der bygger kæmpestort og voldsomt, men man bygger det, der er nødvendigt. Til gengæld så er det min helt klare opfattelse og oplevelse af at være i Island, at der er kælet for enhver detalje. De er enormt tjekket. Der er ingen grund til at gøre det kæmpestort. Det skal virke, og så pudser vi diamanten bagefter. Det er, hvis man kigger huset efter, faktisk et usædvanligt pænt og nydeligt hus. Meget velholdt og på en eller anden måde enormt tiltalende. Så det passer faktisk meget godt overens med min oplevelse